Ursula Bentin Ley. Jeg er speciallæge ved Dansk Fertilitetsklinik. Jeg vil informere dig om IVF-behandling. Vi foretager IVF-behandling, hvis du har problemer med æggelederne, hvis din partner har svært nedsat sædkvalitet, eller hvis du ikke er blevet gravid på inseminationsbehandling. Formålet med IVF-behandling er, at vi gerne vil stimulere 10-12 ægblærer eller follikler. Og når folliklerne har den rigtige størrelse, skal du have en ægløsende indsprøjtning. 36 timer efter indsprøjtningen kommer du til selve ægudtagningen. Inden vi tager æg ud på dig, lægger vi først en lille ventflon, hvor igennem vi kan give dig noget smertestillende intravenøst. Herudover lægger vi også en god lokalbedøvelse omkring livmoderhalsen, så du er godt smertedækket under indgrebet, der varer ca. 5-10 minutter. Så scanner vi dig igennem skeden, og uden på scanneren har vi monteret et tyndt rør, hvor igennem vi kan sende en lille nål. Så stikker vi gennem skedevæggen ind i æggestokken og suger væsken ud af alle ægblærerne på begge sider. Væsken går ud i laboratoriet, hvor laboranten finder æggene og befrugter dem et par timer senere. Så bliver æggene dyrket i embryoskopet, hvor vi nøjagtigt kan følge med i, hvornår æggene bliver befrugtet, hvornår de begynder at dele sig, og hvordan de første delinger foregår. 2-5 dage senere kommer du så til ægoplægningen. Ved ægoplægningen suger laboranten æggene op i et blødt kateter, og så går vi gennem livmoderhalskanalen og op i livmoderhulen, hvor æggene bliver lagt. IVF-behandling er mere effektiv end inseminationsbehandling, fordi vi ved, at de æg, vi lægger tilbage, er blevet befrugtet og er begyndt at dele sig. Men der er også lidt flere komplikationer til behandlingen. Når vi tager æggene ud, er der altid en lille risiko for blødning og infektion, selvom det bare er et lille nålestik. Den alvorlige komplikation er overstimulationen, hvor du efter ægudtagningen kan få væskeophobninger i maven, og i sjældne tilfælde kan det være nødvendigt at indlægge dig til væskebehandling. I de tilfælde skal du også have en behandling, som virker forebyggende mod at danne blodpropper under graviditeten. – 14 dage efter ægoplægningen kommer du til graviditetstesten, og hvis den forhåbentlig er positiv, kommer du til første graviditetsscanning 3 uger senere.